Ja, her kan I se, hvor vi er. Vi er i Cáceres, som er en by nogenlunde inde midt i landet. Der er 37 grader varme. Solen brænder ubarmhjertigt. Så det eneste sted, der er ved at opholde sig, er her under palmernes skygge, og så i svømmepølen. Den er dejlig. Kølig. Og der kan I se, hvad mormor får tiden til at gå med. Kan du lige sige vink til den? Sige hej. Ja, hun bruger sin spillemaskine. Men ellers er her rigtig dejligt. Vi er på en campingplads, hvor vi har vores eget toilet tilknyttet campingplads. Så alt er fint og dejligt her. Prøv at se alle de palmer her. Er det ikke skønt?